står der bare, det skal man vide, hvis man går tæt på. Ja, det skal vi ikke. Det gør vi ikke. Det er flot, hva'? Prøv at se nogle vilde ridestøvler. Ja, de går helt herop til nærmest, ikke? Han forholder sig helt i ro, ham der. Kan du se det? Jeg skulle ikke stå tæt på de heste der. Det kan jeg godt se det. Det må være tungt, den der på hovedet. Kan du godt se, der er noget, der stikker op, og så er det der. Hej, gå bare. Jamen prøv at se, hvor højt hesten går. De går nærmest op over knæene. Og så han har også en del over brystkassen, sådan en skjold. Jamen, er det tungere? Jeg vil tro, det vejer rigtig, rigtig meget. Ja, den der hovedet tungere end det i Danmark. Altså, kan du blive Det ved jeg ikke. Tror du, jeg har prøvet det? Jeg ignorerer det. Yeah, I know. I'm taking pictures of myself. Get that. Look at me! Cute, aww, cute. I got lots. Oh! Lucas!